Jeg er meget passioneret menneske. Jeg går op i de ting, jeg laver. Tingene skal være 110% i orden. Det er vores DNA her i forretningen. Vi vil godt være en lille smule bedre end de andre. Det kræver selvfølgelig en masse arbejde osv., men det gør vi også gerne. Jeg hedder Jakob. Jeg har slagtning Slagt Jakob Mad med mere i Kalundborg. Den har jeg drevet i 16 år nu. Vi sælger kød af høj kvalitet. Vi sælger hjemmelavede produkter som spejepølser og leverpostejer, patéer og selvfølgelig vores super populære grillpølser. Her ved mig, der er det Benjamin, som står for produktionen af de meget populære hjemmelavede grillpølser. Og det har han gjort næsten fra starten af. Han er god til at produktudvikle os. Det betyder, at vi næsten hver år kommer med en ny type, vi har udviklet. Og det er han rigtig, rigtig dygtig til. Både Benjamin og jeg går rigtig meget op i, at sammensætningen af kødet er ordentligt i vores pølser. Krydderierne er de rigtige krydderier. Det er friske krydderier. Det er også sæsonkrydderier, vi kan bruge. Sorteringen af kødet er vigtig for os, så folk får en god oplevelse af en god, velsmagende kødfuld pølse. Vi har et bredt sortiment af grillpølser. Vi har nogle for enhver smag faktisk. Vi har nogle, der er mild i smagen, vi har nogle, der er kraftig i smagen, så har vi nogle midt imellem. Men det kendetegner, at det er godt kød og det er rene krydderier, vi bruger. Vores grillpølser har gennem årene vundet forskellige priser ved forskellige fagkonkurrencer. Den seneste, vi vandt guldmedalje på i fagkonkurrencen, var vores chili cheese, som er blevet taget rigtig godt imod ved kunderne også. Nu her over sommeren, hvor solen skal begynde at skinne for alle, hvor vi skal til at grille vores gode hjemmelavede grillpølser, så er det vigtigt, at kulden og resten, grillresten er rigtig varm, når I lægger de gode grillpølser på. Fordi der er altså masser af kød i, og det kræver masser af god varme. Rigtig god fornøjelse.